Hej, og i dag vi bliver lidt griseræs med Hippie Manet, som er kommentator sammen med mig. Og ja, Jannik, Mathias, Christian og Victor. Og vi går i gang, når redstone dernede lyser. Altså lyserødt som gaming. Og reglerne er, I må slå så meget på grisen, så længe den ikke dør. Hvis den dør, så bliver de så. Okay, så er I klar? Ja, hvad sker der nu? 1, 2, 3, go! Det ser vist ud til, at Victor har en god start. Men grisen vender desværre tilbage. Christian Holst har en god en. Christian. Og den går åbenbart tilbage. Man kan forbi har en god en. Nej. Ja, der er ser vist ud Victor som er lige blevet diskvalificeret. simpelthen, der er en, det går for hurtigt. Victor er desværre diskvalificeret. Det går for hurtigt, lad være. Så ud til, at Christian har en god chance nu. Kom så, Christian. Christian, kom nu, du er lige ved det. Nej, det er forkert vej. Og så kommer Jannik. Og det er Christian. Christian er så tæt på. Han er så tæt på. Nej. Og han fejler. Og det ser ud til, at Victor han godt ville have haft vundet. Ja, Christian, der vinder han. Ja, og så lad os se, hvem der får en anden plads. Nej. Nå, jeg er ikke kommet på start endnu. Så går vi lige og tager en tur. Nå, Jannik er blevet diskvalificeret. 2 ud af 4 er blevet diskvalificeret. Nå, så er det bare at vente på, at han har. Han kommer nu. Nå, han er også blevet diskvalificeret. Nå, det var så alt det, vi havde i dag. Det var Christian, der var vinderen. Tak fordi I så med. Subscribe for more.